passagererne. Nej, jeg vil ikke sige noget.
Nej, det kan du ikke. Jo, det kan godt køre den længere op. Ej, du må ikke trykke den ind og hygge på fuld. Bare tag det roligt. Ja. Bare hygge dig med den. Den er stærk, mand. Ja, den er stærk som satan. Det er jo umuligt at vide. Den er helt anden end alle andre, jeg fanger. Ja, ja. Jeg tror gerne være stor. Du skal sætte noget snor i den her også. Ja. Prøv lige at se på ekoløjet. Jeg kan ikke se noget. Jeg kan lige det der, hvis han skal rundt om lige pludselig. Ja. Nu er jeg ikke nogen ender jo. Åh, hvor fedt, mand. Der var den. Kan du se den? Ja. Ja, Stor. det er en fin fisk. Woohoo! Yes, yes, yes. Den er over en Vent meter, med den aften. Vent med aften. Ja, ja. Åh, det er en fin fisk. Lad. Skal jeg have den hernede, hvad det er? Det var en rigtig dejlig Men flade. altså, være klar lige nu, så starter den bare af. Ja. Hvis den bliver træt af at se på os. Så inhaler den der. Bare se. Ej, det er en fin fisk. Hvis du kan komme den her i den, mens den er bunden til bunden, så er det det allerbedste, der kan ske. Hvor har vi kniven henne? Den ligger lige dernede. Hvad, jeg gør ikke Så noget. ligger den deroppe, hvis det er. Så bare holder den i snore, jo. Med tasken. Jamen det er fint. Bare gør det. Hold kæft, det er et stort fladfisk, Ja, det er det. mand. Øj. Ja, vi skal nok lige have den der tøj. Øj, så Åh ja. hold ved. Og så skal du bare ikke have linen inde på... Nej. Ej, nu må jeg ikke røre for noget, det er det, Du må ikke røre på kanten af båden, for så det holder den fandme ikke til. Den sandbank der, den kommer vi nok til at prøve igen. Og det tror du alligevel. Hele dag. Sådan der. Kæft, det er godt, mand. Det er jeg glad ved. Det er jeg for fandme helvede, også så. glad ved. Og min guide er jo da ikke slået helt fejl. Bare du begynder at blive lidt. Han er da lidt træt. Jeg vil Ja, sige, du fandt vi havkanten ikke, men det var da nogle småfisk jo. Det ved, at du skal hive den af derovre. Ja, ellers skal jeg tage lige holde om. Som jeg siger. Prøv at se, om du kan Han trække den hernede af. Hvis du kan holde den, så skal du ikke slippe den. Og der inhalerer den fuldstændig. Jeg har den. Hvor er den anden? Nej, men det er mere, så du ikke. Den har bare inhaleret. Den er helt ikke af på bunden. Ja. Jeg kunne bare lige mærke, det pillede lidt, og så sagde det. Ja, bare kom med den. Yes, Prøv lige at tage fat i hænden, så vender vi den lige rundt. Men pas på, den ikke stikker dig nu. Du skal lige lagt den dernede, kan den er død. Ret i det. Jeg tager dig bare ind over den der sandbank og siger, det bliver godt det her. Det bliver bare pisse godt. Den er lige så tyk, som den kan blive. Har en god filet der. Det er ikke meget af den der. 35 kilo. 30. Nej, ikke. Jeg tror, den vejer par 20. Hvad er det? Fandme tyk. Sitter den op hos her? Ja. Det er lige på. Ja. Utroligt så forsigtigt, de kan tage alt. Den var noget større, end den, der var fuld efter 40. Ja, det er den. Den var stolt ved din der. Hvis større eller mindre, det kan jeg ikke se. Nej. Haleslag, hovedbrusk. Ja, det er mest fedt, at han skal egentlig er så klar til at tage fat i en fisk. De er meget stærke. Der har bordbladet på linen. Han kan jo godt trække os imod strømmen. Ja, ja, det går ikke, hvor der er stille sådan ind til den. Ja, så skulle I holde pause indtil jeg fangede en. Jeg vil bare sidde og drikke bajer og fejre det. Vi har glemt at få bajer med, jo. Det er nu jo. Nej. Arbejder på det. Vi bygger med det. Er det dit forfang, jeg har med du på? Nej, det er det andet der. Ej, der er 2 trikår på. Til gengæld har jeg selv bundet knuderne. Sætter på den bagerste, så vidt jeg kan se.
Det er faktisk værst. Kan du så lige få den op til overfladen igen? Ja, det er hvad den har begge to. Han har den hele inde. Men det er hende hænger udenfor. De inhalerer det bare, mand. Det er for vildt. Nå. Ikke lige om under, eller ikke under båden. Ja. Ikke sat noget, den over. Ja, ja. Forhør. Lækker stang til det her. Ja, det er jul. Altså derfor er vi også lige kommet og købt det her sæt. Jo. Jeg tænkte, at vi skulle ud en hel uge og bare stå. Så skulle det ske på et tidspunkt. Det skulle godt til det. Det er ikke helt det, men jeg skal den anden side, hvis nogen der skal passe over. Nej, den er ikke helt færdig endnu. Nu kan du lige nå bytte over på den anden side igen. De er meget stærke. Det er noget, jeg kan putte op. Ja. Jeg tænkte bare, den var rar. Ja, den er rigtig stor. Også hvis man fanger. Heldig eller uheldig ramme. De 200 kilo, så skal vi op i det. Den er bare tøjret med den der. Ja. Så kan den hænge med skamme til, for den skulle ikke engang i hovedet, når den slange den. Det har været vigtigt, ind over den der. Ja. Kommer den igen. Den har kun den ene. Nej, den ene sidder ude. Ja! Er den Må ene? det bare være, der var helt hovedet på mig lige, da jeg fik. Skal den have slag først, eller skal den have... Den er stærk som peber og makrel. Så er der pøllepakke med bandet. Jeg vil ikke have en slag af mig selv sådan der. Det vil jeg altså helst ikke. Den er færdig med at slå for dagen. Rolig lige lidt på sættet. Ja, den er Det deroppe. der forfang, det skal du nok lige have tjekket en gang. Jeg tror generelt ikke, man skal fiske med næste forfang. Eller samme forfang som den der. Lækker værk. Tak, tak, tak. Stang i røven. De tager også rigtig noget forsigtigt. Ja. 1 kroner i munden og 3 kroner op i sidefælden. Det er utroligt så små fisk, det gør sådan. Nej. Det tror jeg ikke, den vejer. Det kan da godt være. Kan vi prøve at veje den, når vi nu har den? Nej, det er synd. Nej, jeg skal ikke lige veje den. Hvad? Jeg skal ikke lige veje den. Det gør lige klar. Det er fandme en stor flad. Det er fandme en stor fladfisk. Den vejer da mere end 8 kilo. Hvad? Det kan godt være. Det er ikke lige mere som det. Men det er godt flytterstøj, det her. Det må vi sige. Det her. Så har vi haft 3 fisk på krogene og Mm. en følge. Det er rigtig Det er dejligt. sådan en semi-godkendt fiskested. Ordentligt lidt mere. Og brandfart. Hold op, det der fjert. Skal den stadigvæk gaffes for at kunne få den inde på... Nej, det håber jeg ikke. Nej, Jeg skal passe på, at man putter fingrene i den. den sætter heldigvis rimelig yderligt, gør den ikke? Den ser meget yderligt, den kan falde ind over som helst. Ja. Faktisk. Der nu har jeg ikke lige kronet ud af hovedet på den, så den bare side på den. Så bliver den af. Ej, det er nok et billede. Så skal I tage en garf. Har spillet den krog, der er fast med. Ja. Det beslutter sig bare, at det falder den af.
Kan du grafte den forsigtigt et sted, så den kan komme? Det er en underkæben der. Og tage den ud fra, så gemmer man den. Jeg har målbånden. Jeg har også vægt, hvis du vil have det. Nej, det synes jeg ikke. Jeg lige på målen her. Ja, 84. Ja, så var den sgu nok lige på 14 kilo. Det tror jeg også, den gør. Ud fra de... Så er den klar. Den er klar. 4 kilo. Nu vil den ikke. Nu vil den gerne have. Mm. Den er bluskom, den her slasker, vi gør for den. Bluskom, den. Hvad? Det er fint nok bare indkomst. Bare parkeret inde i ansigtet i hullet. Ja, ja. Indtil videre sådan, det er rimelig fast, kan man fornemme. Det er bedre at have 3 fisk rens. Så du ikke slipper. Det er ikke slipper. Så er den godt fast. Jeg tænkte sig at tage en tur mere. Øj, der bliver det sådan bremset lidt, så stank lidt, mand. Det kan godt være, at dine står strammere end mine. Den står stramt. Ja. Op på strike. Ja. Jeg har på min, så jeg godt lige kan rive af, for jeg vil ikke have sådan, at jeg lige klikker den deroppe, og så bare river det over. Det er ikke så nemt at justere på, når man først har en fisk. Den skal ned på free for at justere det. Nå, ja. Ja, så hvis man... Jamen, jeg har det fint med lige knap kørt den hele. Ja. Jeg tror, jeg skal stramme min lidt mere efter den, jeg fangede før. Yes, Sådan der. Ej, det er ikke så tungt som de andre. Nej, det er den ikke. Ej, det sidder godt. Det er fint. Fodspecial, jo. Ja. 10 kilo. Og så er det jo gammelt selv. Det kan du godt lige i underkæben der. 12. 10, 6. Ja, 11, 6. 11, 7. 11, 6, 7 stykker. Ja. Det er fint. En meter. En meter. Ja. Det er lige med det. Så lad os sidde den, så har vi 3. Så sætter vi resten ud. Jeg er ikke overbevist om, den bare pisker afsted. Jeg kan sagtens den gør. Det kan godt være, at den bare ligger sådan lidt døre. Det er bare ærgerligt, hvis vi slipper den, så bare synger. Så var der lige pissen. Moine. Ej, det kan godt have den alligevel på tand. Så er den bare hernede. Den styr, hvor du er hen. Godmorgen, Jonsson. Er du klar, Lars? Så klar. Det er den her. Det er en fin fisk, Anders. Ja. Ja, for helvede. Jeg kan bare klappe den på ryggen. Jeg har ikke taget så mange vilde udløb, han. Nej, den kommer godt af ud der. Det giver mening. Jeg havde heller ikke lyst til at komme her også. Du så den ude, det så? Ja. Fedt. Men jeg så den komme herop. Ja, så var det godt. Så Bare holde af stille og roligt, så lidt ned igen. Ikke mange altså her. Man kan se den heroppe på os. Ja, vi har den med på billedet. Hej. Nej.
det er dejlig fladfisk. Ja, lækker fisk. En klump tang med en sten. Stille og roligt, det er kun færdig fisk. Det er en rigtig stor miskat, det der er. Prøv at trække stille og roligt op. Løft den lige så stille. Lige så stille. Nej, så løfter du bare. Nej, den har ikke færdig. Den hælder bare i det. Øj! Lige på sidsten, som vi siger. Den har tænkt sig at slå dig ihjel. Skal jeg komme op og danse med jer? Den er det. Der er ikke nogen, der vil sige det. Der er ikke nogen, der vil sige det, når du vil filme alle ved at tisse bukserne. Det er for vildt, de ikke sætter fast på krogen. Ja. Den bare bider sig fast i lorten. Og det ser så fint ud. Tillykke vel, René. Det var flot. Der var lige en lille plettet miskat. Ja. Og lille. Nej. Nå, 10 kilo eller sådan noget. Man kan næsten ikke mærke den anden. Nej, den er bare tung. Ja. Grim. Jeg troede bare, jeg havde bundet.